Hej Ida. Jeg vil gerne fortælle den her præsentation om nervesignalets vej fra hjerne til muskel. I den her præsentation vil jeg gerne komme ind på aktionspotentialet på slide 3, og på slide 4 vil jeg gerne fortælle noget om fra nerveimpulsen og ud til musklerne. Og på slide 5 vil jeg gerne snakke om CA+, og CA2 binder sig til tropin. Og på slide 6 vil jeg gerne fortælle noget om aktin og mysin-filamenterne, som trækkes ind mellem hinanden. Men først til aktionspotentialet. Aktionspotentialet det foregår her i triggerområdet. Og på det billede vi har lige nu af nervecellen, der er nervecellen i en stille tilstand. Det vil sige altså, at der er ikke nogen muskler, der bliver brugt lige nu. Den her tilstand, den kaldes en polariseringstilstand. Men når nervecellen så aktiveres, eller der bruges en muskel, så sker der en depolarisering, og cellen den bliver positiv indvendig. Så de her negative, de bliver byttet ud med positive indvendigt. Og det sker hele vejen hen langs nerveimpulsen. Og det sker simpelthen fordi, at der strømmer Na plus ioner ind i cellen, og det ses hernede på det lille diagram hernede med tærskelværdien. Vi kan se, at først der starter musklen ud med at slappe af, så bliver musklen aktiveret, eller der bliver brugt en muskel, så derfor så strømmer der Na plus ind, og når vi så når punktet herop, så slapper vi så af i musklen igen. Og for så at slappe af i musklen igen, så strømmer der K plus ioner ud, og det sker via pumperne herop, hvor vi har en Na plus pumpe og en K plus pumpe her, eller en kanal hedder det. Når en nervecelle så er tilbage i hviletilstand igen og har gennemgået det her stadie, så er der sket en repolarisering af nervecellen. Her på slide 4, der ser vi så at et udsnit af en muskel, og her ser vi så også alle muskelfibrene, og indvendigt i dem muskelfilamenterne. Det vi har tænkt os, eller det jeg har tænkt mig at fokusere på, det er de her T-rør. I T-rørene der foregår den her aktionspotentialet, og det påvirker så det sakroplasmatiske reticulum, som ligger her, hvor Ca plus kanalerne de åbnes, hvor der så strømmer Ca plus ioner ud af det sakroplasmatiske reticulum, som fører videre til det næste billede, hvor Ca plus ionerne de binder sig til tropinen, det er den her heroppe, og det får så tropinmysinstrengen til at flytte sig, hvis man kan sige sådan, så den ikke længere dækker over dækker mysinbindestederne, de gule prikker der ses her. Det resulterer så i at mysinhoderne, vi ser her, der sker så en spaltning af en spaltning af ATP, som får de her mysinhoder til at rejse sig op og kunne kravle hele vejen hen langs aktinfilamentet. Og på den måde har vi en mysinfilament, som kravler hen langs aktinfilamentet.
ja. Her på det her slide, der ser vi så et billede af en afslappet muskel, og det kan vi se, fordi at mysinfilamenterne og aktinfilamenterne, de ikke har trykket sig sammen endnu. Hvis en muskel trækker sig sammen, eller der sker en aktivering, så kravler alle mysinfilamenterne hen langs aktinfilamenterne, og det lille mellemrum her, det vil så være udfyldt af mysinfilamentet. Og på den måde får vi en helt kompakt, en helt tæt pakket muskel her. Ja, altså en spændt muskel. Så sker så, hvis vi lige kan gå tilbage, når musklen så er færdig med at være spændt, så sker der jo så det, at K+-ionerne de siver ud af cellemembranen, og vi får så den her afslappende muskel, vi ser her. Ja, det var alt fra mig, og jeg har nu forklaret nervesignalets vej fra hjerne til muskel. Yes, hej.